Velkommen til min demonstration af PowerPoint. Det første vi skal lære, det er at lave et nyt dias til vores PowerPoint. Det kan du gøre ved enten at højreklikke herude i venstre side og trykke nyt dias, eller bare klikke på enter. Nu har vi 3 dias. Vi vil gå ind på den første, og så vil vi ændre baggrunden til et billede, der har noget at gøre med det, som vi skal lave en præsentation om. Det gør vi ved at højreklikke på baggrunden og trykke formater baggrund. Så skal vi klikke på billede eller strukturfyld, og derefter trykker vi indsæt fra fil. Dette kræver, at du har billedet gemt på din computer i forvejen. Du finder det billede i den destination, det ligger, og klikker på det og trykker indsæt. Du kan vælge at anvende billedet på alle dine baggrunde, men det vil vi ikke gøre i dette tilfælde. Det næste du skal gøre er at tilføje en titel. Hvad vi vil gøre her nu er at flytte titlen, så den står, så man bedre kan se den. Nu tilføjer vi titlen ved at klikke i titelboksen og skrive den ønskede titel. Man kan vælge at tilføje en undertitel i undertitelboksen, men vi vælger at lade være. Det gøres på samme måde som den titel, vi har lavet før. Her vælger vi en titel igen. Klikker i titelboksen øverst og skriver titlen. Så tilføjer vi en tekst. Det kan være hvad som helst. Jeg har skrevet tekst 1, tekst 2 og tekst 3 som eksempel. Jeg vil nu vise, hvordan man laver animationer. Sørg for, at du har markøren i tekstboksen. Gå over i animationer-fanen og klik på animer og vælg flyv ind, vifte, udtoning eller noget andet du ønsker. Du kan vælge at alle skal flyve ind på samme tid eller en efter en. Vi vælger en efter en. Når du vil se dit PowerPoint, klikker du på F5 og spoler dig frem i PowerPointet med Enter-knappen eller museklik. Som du kan se, flyver teksten ind en efter en. Dette har været en præsentation af PowerPoint. Tak for i dag.